Da Rasmus for 1 år siden flyttede til Malling, ventede der ham en overraskelse i den nye skole. Jeg kom ind i klassen første gang, og så sagde store ven, altså, det var jeg ikke med på. Jeg vidste slet ikke, hvad det var. Men jeg blev faktisk lidt glad, fordi altså, så havde man en, der, altså, som en man kunne lege med og sådan. I dag er Rasmus store ven til Jens på 6 år. Han er en af de elever, som er rullet ind på Malling skole i november måned. Når Jens og Rasmus hver dag har haft dansk eller matematik på hver sit hold i 2 timer, går de sammen på det aldersintegrerede hold resten af dagen. Og Jens er glad for sin store ven. Fordi han passer på en. Beslutningen om, at Jens først skulle begynde i skolen i november, blev truffet af børnehaven og hans forældre i fællesskab. Han var mere skoleklar. Altså, der skete rigtig meget på de måneder, han var ekstra i børnehaven. De gjorde så også en stor indsats i børnehaven. Og så plus han kommer ind i en klasse, der egentlig fungerer, og der er nogle regler allerede der, som han skal indordne sig under, ikke? Så der er ikke så stor forvirring for ham. Især i de første uger har de store venner en vigtig rolle over for de små. Jamen, jeg viser ham for eksempel, altså hvis han nu ville vide, hvor toiletterne var, eller boden, så gik jeg derhen og viste ham det, eller ja, hvor de andre klasser var. Han har sagt, at man må ikke lave, at man må ikke kaste med snebold ud i Grønnegården, og man må heller ikke lave dem. Det har Rasmus sagt. Men det gør jeg nogle gange. Nå. Hvad siger Rasmus så? Jeg siger det ikke til nogen. Ej, men selvom træerne ikke vokser ind i himlen, kan læreren og de 2 pædagoger, som er tilknyttet det aldersintegrerede hold, se flere fordele ved, at eleverne ruller ind på forskellige tidspunkter. Altså i børnehaven kommer de fra en kan-tilværelse til en skal-tilværelse i skolen. Og den der skal-tilværelse, det er den, der er svær for dem, ikke? Men de lærer det enormt hurtigt. De kigger rundt, kopierer, okay, hvad gør jeg nu? Hvordan kommer jeg videre herfra? Vi har skabt et læringsrum, ikke? Så alting er der. Så det er bare lige med at komme ind og finde sin plads. Jamen, altså i starten, så skal man selvfølgelig lige være sikker. Jamen, har du nogen at lege med i frikvarteret? Nu skal vi spise, og alle de her ting. Men det har de brugt egentlig meget deres store venner, ikke? Altså de bruger egentlig meget mere deres kammerater, end de bruger os. Venneparerne er nøje overvejet, inden de bliver sat sammen. Så kunne du være sammen med Oliver så? For eksempel, der kom 10 nye børn ind til august. Det er jo en stor mundfuld. Og så sidder vi og snakker om, vi har de her 10 børn. Vi har snakket med børnehaven om, hvad det er for nogle type børn. Så skal vi have parret dem med en stor ven. Hvem synes vi lige matcher sammen? Og så hvem der magter det. Hvem er de store, der magter det? Og hvis det er sådan, at vi har et barn herinde i klassen, hvor man tænker, at det er for stor en opgave, jamen så er der 2, der er på. Er I parate? Og aldersforskellene trækker spor i resten af børnenes dagligdag. Jeg er jo simpelthen så heldig og privilegeret, synes jeg, at jeg ser det hele barn. Jeg ser både barnet i skole, og jeg ser det i SFO. Så når jeg har været med i skole, så er jeg også sammen med børnene om eftermiddagen. Og der kan jeg specielt meget til, at de leger rigtig meget aldersintegreret derovre også. Meget mere end de gjorde, da de gik i den almindelige skole. For Rasmus og hans forældre har mødet med indskolingen og venneordningen kun været positiv. Jeg synes, det er rigtig fint, at man kan lege med nogle små, og man også kan komme hjem til lidt flere og se, hvordan deres liv er. Det er dejligt, at man kan få lov til at prøve at vise en frem, hvordan at man skal gebærde sig, og det gør måske også, at man måske sådan lidt tænker selv over, er det okay, det jeg gør nu, hvordan kommer det til at fremstå i en andens øjne, og man skal være et forbillede for, hvordan tingene skal forløbe, og forhåbentlig helst på en positiv måde, så at man allerede nu kan få lov til at få sådan en rolle. Fantastisk. Jens har nu gået i skole i 1,5 måned, og er vist også godt tilfreds. Altså han vil helst gerne møde 6:30 over i SFO'en, så han kan få morgenmad. Og nu ser Jens frem til selv engang at skulle være store ven.
Hvad er det, du tror, der kunne være sjovt at være store ven? Det ved jeg ikke, men jeg vil bare gerne være det. Så jeg siger hej, hej, hej med dig, jeg går i klassen, det er noget for spejl.